I min studietid drømte jeg om et job i eventbranchen, hvilket jeg også fik prøvet kræfter med tidligt i mit karriereforløb. Senere har jeg arbejdet i et sundhedshus, en håndværkervirksomhed og nu med ejendomsudvikling. Alle stederne har jeg kunne sætte min viden i spil og skabe udvikling. Jeg tror, at man i mange virksomheder kan skabe sit drømmejob, hvis man tør sætte sig selv i spil og tage nogle chancer. Dagligt trækker jeg på mine kompetencer for RUC. Jeg omsætter strategier til konkret handling, koordinerer komplekse processer, skaber samarbejde på tværs af fagligheder og ser, hvordan vi får skabt den forandring, der kan drive virksomheden fremad. Som RUC'er er man passioneret og vil gøre en forskel. Og her er der altså et kæmpemæssigt potentiale i både de mindre og lidt større virksomheder. Jeg er inden over snart sagt alt. Jeg har et stort ansvar, og så er jeg stolt af, at det lykkedes mig at blive direktør, inden jeg fyldte 35.